og de fede greens. Der var godt nok mange onduleringer og op og ned på den, synes jeg. Ja, det må jeg sige. Altså, jeg havde ikke lige hørt efter i starten, men det var chip and run ind på greensene, så de rullede lidt af, men naturbånden rullede i, så det var dejligt. Super fedt. Ja, men fornøjelse. Jamen, jeg synes, det har været en fin tur. Spillede pænt dårligt, men greens var god. De snød hurtigt. Ja, jeg vil også sige, at jeg har ikke spillet her. Det er 10 år siden, jeg har været sidst, og det var meget, meget positivt. Træerne er vokset op, og det ser bare lækkert ud. Ja. Meget, meget lækkert. Det kan vi godt anbefale til andre. Ja, heldig med Ja. Så. Blandet golfspil. Ja. Både noget godt og noget skidt. Det har ikke været banens skyld. Det har været... Det var sgu gode greens. Det må man sige. Det var sgu gode greens. Ja. Virkelig imponeret over, at de er så firm stadigvæk, selvom at de har fået 50 mm. Det er imponerende nok. Greensene, de var nærmest umulige for sådan en højhandicapper som mig, fordi de var hurtige, og så var flagplaceringen, den var jo stillet som om vi spillede Ryder Cup. Men alt i alt en fantastisk oplevelse med godt vejr og fantastiske mennesker her på Valby Golf. Det er en skjult lille perle, som jeg kan kun anbefale til andre, kommer og besøge den, for det er en god oplevelse.